Valdemars Kapel, som ligger lige i nærheden af Haraldsted. Og jeg har får i lange laser, jeg har også kvæg. Vist nok ikke det danske kvæg, der kan have gået her i 1100-tallet, men det ser meget idyllerisk ud. Og der bør græsse både får og kvæg på kirkeruiner ude i det sjællandske landskab. Der sprang en kilde der, hvor Knud Lavard var blevet myrdet. Men hvis vi skal holde os til Saxo, så sprang der spillende en mere. Knud Lavard var, som sagt, fosterbror til Skjalmvides sønner Asari, Toke, Sune og Ebbe. Og efter drabet på Knud anmodede de kong Niels om at måtte begrave ham i Roskilde Domkirke. Og det var ikke 4 jordløse bønder, der kom med den anmodning. Det var 4 af Sjællands mægtigste og mest godsrige mænd. Alligevel sagde Niels nej. Han frygtede, at synet af den populære hertugs sikkert ret maltrakterede lig ville vække Roskildeborgerne til oprør, og det frygtede han nok med rette. De 4 skjalmsønner førte så deres fosterbrors lig til Ringsteds Sankt Bendts, og selvom jeg tror, de havde folk til at bære, så kan man godt blive træt. Og på vej til Ringsted satte de borgeren fra sig, og så sprang der altså en kilde mere. Cirka 20 år senere blev der bygget et kapel, der hvor kilden sprang, og det er altså her, jeg sidder og kigger på alle de får. Kapelruinen står i 1 meters højde, den er bygget af frådstenskvadre. Den lille kirke, eller det lille kapel, blev udvidet omkring 1170. Og det fortæller os noget om, at Knud Hertug blev anset for at være så hellig, at folk valfartede til det sted, hvor hans borgere havde stået. Logistisk set passer det meget godt, for kapellet ligger tæt på den gamle vejføring mellem Roskilde og Ringsted. Fordi Knud blev helgenkåret. Han blev begravet i Ringsteds klosterkirke Sankt Bendts, og der skete under ved hans grav. Få dage efter hans død fødte hans russisk fødte hustru en søn, som kom til at hedde Vladimir. Det bliver på dansk til Valdemar, og som konge bliver han til Valdemar den Store. Han ville gerne have sin gren af kongeslægten cementeret, og ikke noget er så godt som en far, der bliver helgenkåret. Og det bliver Knud så i 1169, og han bliver skrinlagt, som det hedder i Ringsted, i 1170, efter stor festivitas, og Absalon har formentlig læst en del af messen. Der er ikke noget som helst i Knuds liv, der får os til at tro, at han var overvældende hellig. Det er hans død, der får lavinen til at rulle, og det er Saxo, som sørger for, at vi ikke glemmer det, ved at sørge for ikke mindre end 2 kilder. Kapellet her var i brug til efterreformationen, men forfaldt så og blev brudt ned og glemt. Indtil den arkæologiinteresserede Frederik den 7. satte en række undersøgelser i gang for at finde ruinerne, og det lykkedes ikke før i 1883, da dr. Henrik Petersen omsider fandt stedet, hvor skjalmsønnerne havde hvilet med deres fosterbrors borgere. Så kalder vi ham Knud Hertug. Det er for at skelne ham fra hans farbror Knud den Hellige, som så hedder Knud Konge. Og det er altså noget rod, når Danmark har så få officielle helgener, og 2 af dem hedder Knud.